Hej og velkommen tilbage til vores kanal. I dag har vi tænkt os at lave et lille haul. Vi har en masse tøj, som vi gerne vil vise, og så har vi også et par sko, og Simone hun har også købt en designertaske, som hun har glædet sig til at få hjem. Det virker til, at der er mange, der godt kunne lide vores sidste haul, så vi linker lige til den op i kortene, hvis I gerne vil se den. Men ellers så lad os bare komme i gang. Så til at starte med, der vil vi vise, hvad det er, vi har købt fra Zara. Der har vi købt sådan en del ting. Men i hvert fald, så til at starte med, har vi begge to købt sådan et her på bukser. Det er bare sådan nogle lange sådan suitbukser med sådan en asymmetrisk lukning her. Og så er de bare sådan meget lange og brede. Vi har allerede et par i sådan en grå farve, og vi synes, de sad ret godt, så vi købte os det her. Så de var sat ned til 100 kroner eller sådan noget. Ja. Og så er det bare sådan en grå, grøn, brun farve eller sådan noget. Ja. Det er lidt svært at vise, men vi kan jo lige vise det på sådan et try-on. Vi har taget det i en størrelse medium begge to. Jeg tror, der store, de var lidt store i størrelsen, men vi synes egentlig, medium passer meget godt. Ja. Vores normale størrelse. Ja. Og af bukser, der har jeg også købt de her på bukser. Mig og Simone har begge to en del par. De her, det er sådan nogle, der er meget high-rise, og så er de sådan meget lange i benene og sådan brede. Og de var sat ned til, hvad var det, 130 kroner, tror jeg det var. Så jeg synes, det var et meget godt køb. Jeg mangler lidt nogle mærke bukser. Så dem skal jeg nok få brugt meget. Jeg har allerede brugt dem lidt, så de går til ret mange. Hjemmeside efter, at de startede udsalg og fandt et par ting der. Så det første ting, jeg købte, er denne her skjorte, som har sådan en t-shirt-ærmer, som er ret brede i det. Men den har bare sådan lidt en rynket effekt her på midten, hvor den også sidder lidt strammere. Igen, man kan se lidt bedre, når vi viser den på. Men jeg synes, den var meget sød. Men jeg tænkte faktisk bare, at jeg vil tage den her på til nytår, for vi skal bare være sammen med vores familie, så det bliver alligevel rimelig stille over. Og en anden ting, jeg også fandt, er denne her, som også er sådan lidt brunlig farve. Og så har den sådan en krave her øverst, og har sådan lidt en åbning her. Og så har den også nogle slisser her i siderne, på ærmerne. Og jeg tænkte faktisk, at den her kunne være ret pæn med nogle læderbukser til. Nogle af de der brede, jeg har fra Mango. Og så bare sådan nogle af de der superstar, som jeg også lige har fået julegave. Det tænkte jeg kunne være et meget sødt op. Sidste ting, som jeg købte fra Zara, det er den her skjorte. Det er sådan lidt en skovmandsskjorte, men den er sådan lidt tyndere i det. Jeg tror, jeg håbede, den var lidt tykkere. Og igen, jeg tænkte faktisk, at den kunne være ret pæn med et par læderbukser til. Og måske de der er de der superstar. Så I kan jo lige se, hvordan det ser ud i try-on'et ved siden. Skjorte jeg har på. Men den er sådan ret bred og sådan oversized, men jeg tror, den var ret sød sådan til bare et par jeans eller sådan noget. Den er meget dejlig, når man bare vil have et eller andet behageligt på, ikke noget, der sidder sådan alt for stramt. Så den synes jeg var meget sød, kostede også kun 100 kroner på deres udsalg. Og ellers fra Zara, der købte jeg også denne her. Det er sådan en navy sådan body, der har bare de her rynker over det hele, og så er det sådan ligesom sådan en firkantet hals. Jeg ved ikke, om man så godt kan se det, men jeg tænkte faktisk også, at nu når vi ikke skal sådan alt for meget til nytår, så tænkte jeg faktisk måske på, at man kunne tage den her på bare med et par jeans, måske faktisk dem, jeg også kan få Zara. Så den tænker jeg kan være fint til nytår. Så tænker jeg også, at jeg lige vil vise et par sko, som jeg har købt. Det er de her fra New Balance. Det er dem, der hedder 530. Jeg har i hvert fald haft kigget på den her sådan color combination i ret lang tid, synes jeg, og de har været udsolgt, men så pludselig var der restock af dem ret mange steder. Så jeg tænkte, at nu havde jeg ikke tænkt så meget på dem, så måtte jeg hellere springe på, da de var der. Vi har allerede begge to den her model i en anden farve, men jeg synes også, at de her med hvid og blå bare var ret pæne og sådan klassiske, som passer lidt til det hele. Så det var jeg i hvert fald glad for, at jeg... Næste sted, vi har købt nogle ting fra, det er fra Boohoo, og der har vi købt et joggingtøj. Jeg kan starte med den her, jeg har på. Det er bare sådan en hvid sweatshirt, hvor der står Official Tennis Club på. Jeg købte faktisk et sæt, så der hørte også de her joggingbukser til, hvor der også er det samme look. Men sættet, altså med blusen og bukserne, det blev vist 250 kroner eller sådan noget. Så det synes jeg var en ret god pris for sådan to ting sammen. Og jeg købte
et par grå joggingbukser, som også har sådan en lille skrift på, hvor der også bare står der Sport Department Sweats. Og så er de altså bare grå og har den der elastik hernede, og så er de ret lange i benene og har også bare sådan en cuff eller sådan her. Bunden. Og jeg synes faktisk, det sidder ret godt. Jeg købte mine i en størrelse medium. De hed nemlig allerede et eller andet med oversized, så jeg tænkte, at det var fint nok at beholde min egen størrelse. Og jeg købte ikke et sæt, men til gengæld så købte jeg en sweatshirt derfra, også i den her meget sådan blå farve. Og så står der også noget med California Tennis Club. And wellness, et eller andet. Og den minder meget om sådan en, jeg føler det er lidt sådan noget sporty and rich vibes-agtigt. Og det her det er så en large, og den sidder rigtig godt og oversized, så det vil jeg helt klart anbefale lige at tage en større til større. Og så valgte jeg faktisk også helt samme sæt som det andet, lige viste i den her blå farve. Jeg ville faktisk helst have valgt begge sæt i en størrelse large, men de hvide var kun i en medium eller ekstra large. Så det valgte jeg så i en medium. Men jeg synes faktisk, at large sidder bedst, især i forhold til underdelen her. Bukserne er faktisk ret store i livet, så jeg folder dem lige sådan ned en gang, og så strammer dem ind. Og så sidder de faktisk fint nok. Jeg vil hellere have, at de var lidt for store, end de var lidt for små. Så large passer nok bedst. Og den sidste sweatshirt, som jeg købte derfra, var den her i sådan en mørkegrøn farve. Den ligner også ret meget noget, man har set fra Sporty & Rich. De har vist også en i sådan en grøn farve. Den synes jeg også er meget god. I samme kategori, der har vi købt nogle træningsbukser fra det, der hedder Fabletics. Vi har hørt ret meget om det fra USA specielt, men man kan faktisk godt købe det fra Danmark også. Og vi har allerede et par leggings derfra i forvejen, som vi har været ret glade for. Så vi bestilte et par begge to, eller vi bestilte faktisk to par begge to, ja. Samme farver. Vi har bestilt de her bare helt sorte leggings, og helt lange, og så er de sådan ret dejlige, sådan stramme, og så er de sådan ret tykke, så hvis man laver squats, så er de squat-proof. De er squat-proof. Og så bestilte vi også begge to et par mørkeblå. Ja, de var ret pæne i den her mørkeblå farve. Ja. Men de var også ret gode, fordi de er ret tykke i det, og nu når fitnesscentret er lukket, så hvis man skal ud og løbe eller noget, så er det ret rart, at de er lidt tykkere. Så det var også det, vi tænkte kunne være meget godt. Vi kan jo lige linke det ned i beskrivelsesboksen. Her på ikke så lang tid siden, havde vi også en taskesamling op, og der snakkede om, at jeg godt kunne tænke mig sådan en Fendi Mama Baguette, fordi jeg har en Fendi, som er sådan lidt mere aflang og lidt lille i det. Så jeg godt tænke mig, at det var lidt større, og det tænkte jeg så var en meget god julegave til mig selv. Ja. Den her har sådan lidt lysebrun baggrund og brune Fendi-logoer. Så har den sorte detaljer, så den her hang, den er læder, og så er der faktisk noget ruskin her foran. Og så er selve det her hardware er så guld. Jeg købte den over Depop, men ja, jeg synes, den er meget pæn, og igen, den er ret anderledes end anden, jeg har, så derfor synes jeg, det er fint nok at have sådan to forskellige. Jeg tænker også, at jeg viser sådan en close-up af den, så man lige sådan kan se den. Noget fra Weekday. Jeg har bare købt to overdele, så til at starte med, der kan jeg vise den her. Jeg købte bare sådan en hoodie. Som sagt, vi skulle til Hornbæk til vores forældre i lang tid op til jul, og jeg ville gerne bare have noget, der var lidt rart og komfortabelt derpå, så jeg købte bare sådan en stor oversized hoodie. Bare sådan til at sådan rende rundt og hygge i, men også sådan, synes jeg, den er meget nice, for eksempel til de der store bukser fra Zara, og så kører sådan lidt oversized. Det synes jeg er meget sejt. Og det næste, jeg købte, det var faktisk, fordi jeg havde set et billede af Mathilde Djerf på Instagram. Jeg kan lige prøve at indsætte et billede her, men hun havde egentlig bare sådan lidt skjorte-lignende sådan bluse på, der sådan havde knapper sådan hele vejen ned. Og jeg tænkte, det var meget sødt at have på til jul. Og det er bare sådan en sort bluse, der er sådan meget glat og sådan lidt på en måde elastisk i det. Og så har den bare sådan knapper hele vejen ned. Så havde jeg bare sådan taget den sådan lidt ned i mine bukser, og så bare med nogle smykker og sådan noget, så er det sådan rimelig casual, men også meget sådan pæn, synes jeg egentlig også godt, man kan gøre den. Så den tænker jeg, at bliver meget god sådan bare at bruge til alt muligt forskelligt. Og sidste ting, som jeg lige kan vise, det er egentlig en drik, som jeg fik i julegave, men jeg spørger, den var meget god lige at inkludere i vores haul. Men det er sådan en stor sweater her fra H&M faktisk, i sådan, jeg tror faktisk, det er uld. Ja.
Og så har den bare sådan en høj hals. Når jeg har brugt den, så har den foldet lidt ned, fordi halsen er ret høj. Og så har den bare sådan store brede ærmer. Og så har den også et lis her i siden på ærmerne, på begge ærmer, og også her ned langs siden. Jeg synes egentlig bare, at jeg manglede sådan nogle nye strik og nogle nye sweaters. Og den her, den er ret fint, fordi den er sådan lang, og jeg synes egentlig også, den ser sådan ret dyr ud. Så er den bare sådan en, der holder en sådan dejlig varm, uden at den klør. Den klør ikke, så det er rigtig dejligt. Så den synes jeg også er rigtig fin. Og måske, hvis man er heldig, så kan det være, at den kommer på tilbud lige om lidt. Det var alt, vi kunne vise i vores haul. Så vi har både haft købt lidt, som vi kunne bruge til jul, og selvfølgelig også noget lidt mere sådan afslappende tøj, som bare kan få, når man går herhjemme. Men vi håber, I kunne få noget inspiration, og om ikke andet, I synes, det var sjovt at se med. Så hvis I godt kunne lide den her video, så husk at like den, og også gerne subscribe til vores kanal for flere videoer. Og så håber vi bare, at I vil følge med i næste video. Hej! Hej.